Rigtig hjertelig velkommen til jer alle pårørende til vores udsendte soldater. Jeg er glad for at se, at der er så mange mødt frem her i dag. I dag der er formålet at give jer en orientering om situationen ude i Helmand-provinsen i Afghanistan, ved stab- og logistikkompaniet, ved hjemværnets bevogtningsdeling og ved militærpolitiet. Og så vil jeg overlade mikrofonen her til soldaterinterviewene. Du har nu din pårørende her, så værsgo. Hej Brian, har du det godt? Ja, det har jeg. Jeg har det rigtig godt. Okay. Kan du se os? Ja. Okay. Og som du kan se, så står jeg her sammen med resten af din familie. Jeg har din søster, og hun vil også godt lige sige hej. Hej Brian. Hej Anja. Og så har jeg selvfølgelig også din kæreste, Janne, hun vil sikkert også godt sige hej. Hej. Hej skat, godt at se dig. Jeg synes, det var rigtig hyggeligt, og jeg havde glædet mig til at se ham. Og han havde jo advaret os lidt på forhånd, så jeg synes, det var rigtig hyggeligt. Det betyder rigtig meget for mig at vide, hvordan de har derhjemme. Og specielt også, jeg ved også, det betyder rigtig meget for dem derhjemme, og vide, hvordan jeg har det, hvordan jeg klarer mig i min dagligdag, og hvordan det hele er. Så. Jeg havde diskuteret, hvem der skulle snakke, men jeg tror, familien valgte mig. Jeg har altid vidst, at min mor ikke har været alt for glad for, at jeg er udsendt. Hun har lidt svært med det. Jeg tror, det var lidt svært at have så mange mennesker. Man vidste ikke rigtigt, hvad man skulle sige. Så. Jeg har alle vinkler med, så er det lige pludselig også følelser, og alt det virtuelle, det også kommer. Hej Hanne. Nu har jeg både en datter og en søn datter nede, så vi snakker jo en del med dem over soldaterbataljonen og skriver. De ringer også hjem af, når det er mulighed for det. Så kan jeg fortælle, at vi har fået det første sne. Er det rigtigt? Ja, det er det. De vidste jo selvfølgelig godt, at vi tager til alle de pårørende arrangementer, som det bliver afholdt. Men vi vidste jo ikke, at vi skulle se datteren på skærmen. Ja, så går det knap så godt med håndbold, men det er som det plejer. Nå. Men det er ikke noget bedre, som jeg så der sidst, så. Jeg er godt nok nervøs. Lige det, man sætter sig i stolen, kan man godt mærke, at pulsen stiger. Men man bliver overvældet af glæde, lige så snart man kan se, at det er ens mor og far, der står der på skærmen. Så det var rigtig dejligt at se dem. Det var en stor overraskelse. Man bliver sådan lidt tør i munden og ved jo næsten ikke, hvad man skal sige. Og man er jo heller ikke helt privat. Jeg kan da fortælle, at julegaverne lige har købt, og de er også pakket ind, så de kommer nok frem til tiden. Okay, det lyder dejligt. I kan jo også finde lidt pakker op på mit værelse. I ved godt, hvor de ligger. Vi har også mærke på dem, Hanne. Ej! Og jeg glæder mig til at komme hjem og få mors kleiner. Og jeg glæder mig til, at vi skal lave konfekt. Det er noget, der jeg kommer til savn her til julen i år.